Der var folkens, vi er 2 brødre, som har tænkt at starte på YouTube. Og i den her video vil I få at vide, hvad der sådan kommer til at ske følgende på kanalen, hvordan det hele det kommer til at hænge sammen. Vi er henholdsvis 12 og 9 år, og min bror vil lige sige lidt. Jeg hedder Mathias, jeg er 9 år. Jeg hedder Han, og jeg er 13. Og det der kommer til at ske på kanalen, det er, at I vil se rigtig meget Garry's Mod gameplay, som I kan se vi i lige nu. Og det der ellers kommer til at ske, det er, jeg starter med en let's play på Bioshock 1. Og Mathias, han skulle starte på noget Darkness 2 som gameplay. Ja, der kommer måske også CSGO, Counter-Strike, Global Offense videoer eller Team Fortress videoer. Jeg ved det ikke helt. Nej, så kommer vi til at spille sammen i det og sådan. Men det kan komme til at forvente rigtig meget at se på kanalen. Det er Garry's Mod, som vi sidder i lige nu. Ja. Og vi vil gerne have kanal så professionelt som overhovedet muligt. Og vi bor tæt ved en by. Eller vi bor tæt ved Aarhus, en lille by. Og der kommer fredagschill, hvor vi spiller et eller andet tilfældigt, bare for hyggens skyld. Og så hvis vi kan nå det, så kommer der også lørdagschill. Så I kan regne med sådan fredag lørdagschill, mindre vi har rigtig travlt. Og altså, jeg installerer Bioshock her om lidt, og så kommer I til at se det. Det var egentlig alt for lige vores kanaltrailer. Hej. Hej.